Christian Lind, du fik en sejr i første runde, eller spillede dig til en sejr. Der var også en jubelscene. Hvor ofte øver du dig på det? Når jeg vinder, så det sker en gang med mig. Jeg vil gerne have, at det sker lidt mere, men det var dejligt at få lukket af i ansæt. Flemming spiller sgu meget godt, spiller godt i ansæt. Og det er helt lige til sidst, så for så vundet med 19, så selvfølgelig skal jeg juble lidt der. Var du presset? Jeg havde følt, jeg havde rigtig godt styr på det første sæt også. Jeg mødte ham sidste uge i holdkamp, og jeg også følte, jeg havde godt styr på det. Men i anden sæt, der jeg kom også bagud 6-1 til at starte med, så det gør det heller ikke lettere. Men jeg synes, han spiller godt, Flemming, så det er en god start at få her. Du ligger jo sådan lige under toppen, kan vi vist godt sige, uden at træde på dig. Flemming er en af dem, der er på vej op. Hvad er forskellen på dig og ham sådan i spil og i forhold til det niveau, som han skal op på? Jamen, jeg vil sige, i nogle perioder, der kommer lidt fejl for Flemming, som jeg ikke laver. Også på de hele afgørende tidspunkter her, men det skal han nok få lært. Men det, jeg vil sige, det er rutinen i hvert fald til sidst, der gør det. Og rutinen, det har du. Du har også rutinen til DM. Hvad er målsætningen? Ja, nu skal jeg vinde næste kamp, så har jeg så står jeg til Victor i klarfinalen. Ja, hvorfor ikke slå ham? Det er jeg klar på. Så du er klar til? Jeg kan godt forsøge i hvert fald. Så du er klar til at slå Victor? Ja.